positiv på mit temperament, mere eller mindre. Der er sikkert nogle af jer, der har også enormt temperamentsfulde. Og det, jeg har gjort for at komme ud af det, er, at jeg har taget sådan et kursus i sådan noget anger management. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad hedder det der? Fint! Jeg tror, det er et vrede kursus eller sådan noget, eller whatever, ikke? Og det har jeg taget, og det har virkelig fået mig til at finde min indre ro frem, og nu er jeg glad igen, og det er rigtig, rigtig rart. Og fremgangsmåden i det her kursus her, det var, at der er sådan en læresætning, som ligesom skaber ro, som jeg gerne vil læse op for jer. Ej, nu er jeg kraftedeme her. For helvede!